Ja, det er Benjamin, der sidder her bag computeren, og jeg har tænkt mig at lære dig lidt Photoshop. Lige det her, det er for begynderne, og det er basic. Nu vil jeg så lære dig det generelle Photoshop, og ja, hvad det jo egentlig går ud på. Det går ud på at redigere billeder, som de fleste ved, men man kan også lave billeder heri. Lige nu har jeg Adobe Photoshop CS4, det gør man på engelsk, og jeg håber at de fleste af jer også har det på engelsk. Men ja, der er en masse ting her og noget herover. Og det herover, det behøver I ikke tænke på endnu. Men det her, det kommer jeg til at lave noget mere af i de følgende par afsnit. Men her i starten vil jeg bare gerne lige lære jer en lille smule om det basiske. Her kan I trykke File, så kan I trykke New, så kan I lave et nyt billede. Så kommer den måske op på Default Photoshop Size, og står den i centimeter, jeg ved ikke hvad. Der vil have, I skal klikke ned på Custom, når I vil lave en. Så kan I vælge enten pixel, inches, centimeter, millimeter, points, pixels eller kolonner. Der vil jeg anbefale, at I bruger pixels. Det er meget let at arbejde med, at man kender det hurtigt. Min skærmstørrelse det er 1680 x 1050. Så kan jeg trykke OK. Så kommer den med op. Det svarer så til størrelsen på min skærm, så den er faktisk zoomet ud nu. Som de fleste allerede har bemærket, så ligger der den her, og den kender de fleste jo fra Paint og ved ikke hvad. Så kan man så tegne lidt her. Men hvad? Det er jo noget, man skal være i Paint, ikke også? Vi kommer til Photoshop-staten. Men med den her, der kan I højreklikke, så hvor der står Master Diameter, der kan I vælge, hvor stor den skal være. I kan egentlig også bare holde kontrol inde, når I har den over her, så kan I så bare sidde og glemme op. Sådan der. Med scrollen. Hardness, det er også noget, vi kommer til at arbejde meget med. Når den står på 0, så giver den sådan en meget blød en her. Så kan jeg trykke en gang, så bliver den ikke stor. 2 gange bliver den lidt større. Og så hvis jeg sætter den her op, så er den helt vildt hård, så sker der ingen forskel, når jeg trykker 1000 eller en gang. Der kan I godt se forskel. Og det er også vigtigt, hvis man skal lave noget rigtig blødt, så går det altså ikke, man sidder og gør sådan her. Og så det, der er lidt længere hernede af, det er jo så forskellige brushes. Der kan man så hente nye inde på internettet. Se for eksempel, jeg har hentet den her. Og det er jo ikke bare til at tegne med de her pensler. Det er også til at lave designs med og så videre. Så kan jeg jo sidde og lege her. Og så når vi skal gemme, så trykker man ikke save, men save as. Så, ja. Så kan I vælge, hvor det skal gemmes henne. Det kender I de fleste. Og navn. Så vi ikke bare kalde den test 1. Så kan I så vælge, hvilken filetype I har. Og der er rigtig mange. Den øverste her, Photoshop PSD, den vil jeg fortælle lige en tand om senere. Så er der BMP, GIF, den behøver vi ikke lægge den der. Og så er det JPG, den kender vi fleste. PCX, en af de gode, vi også skal snakke mere om senere, det er PNG. Lad os nu bare gemme den her som JPG. Så save, der kommer sådan en lille boks op her. Så kan man vælge kvaliteten her. Står der. Lige nu står der low. Så kan man sætte den op. Jeg plejer at have den 12, det kan jeg godt lide. Baseline, den skal bare stå på standard. Jeg giver en lille preview om, hvor stor filen den bliver. Kan I trykke OK. Og som I kan se her, så ligger den her. Test 1. Bliver den fint. Så var der det her PNG. Der er der sådan en lille sjov mand hernede. Ham her. Det er en PNG-fil. Eller, det er faktisk en GIF-fil. Men det er nøjagtigt det samme som PNG, bare GIF, det er bevægelse. Kan I se de små tern, der er her om bagved? Det betyder, at der ikke er nogen baggrund. Der kan jeg jo egentlig bare tegne mit eget. Det kan jeg så ikke nu, fordi den er jo stor.
Og så kan en tage mit eget derom bagved. Men det er meget smart, hvis man kun skal have én genstand frem. Så bare kunne tage den her. Så kan jeg vise jer en anden her. Som jeg kan finde lige og råder jo lidt. Jo, her. Der kan I se, der er en hvid baggrund. Det vil sige, at der er en baggrund. Det vil sige, at jeg kan ikke bare tage den her rykke rundt. Ja. Og hvad er der mere, jeg kan lære her til at starte med? Jo, men så tror jeg, at det var det basiske. Så må I jo følge med i næste afsnit. Ha' en god dag.